Ja, hallo og velkommen til Goblin-kanalen. Hallo. I dag der skal vi også simpelthen gøre det her igen. Jeg har gjort det før siden jeg var tålmodig, og jeg har kommenteret på mange videoer, så vil jeg gøre det igen. Men og jeg vil kommentere på hver video, der kommer remix på den her. Og hvis men denne gang kommenterer jeg kun, men der er lige et men. Og en betingelse er, at hvis det er noget i 4K, det kan være mig, eller en sort skærm med 4K, eller hvis man kommenterer tårnegle, lige meget så vil jeg kommentere, eller måske noget ekstra 4K.